mine gode råd til en skole, som gerne vil sætte fokus på fremmedsprogsundervisningen, det vil være at gerne få en fremmedsprogsvejleder. Så kan man give noget af ens ansvar videre. Sørg for, at der er lagt i årskalenderen tre, fire gode fagudvalgsmøder. Sørg for, at indholdet er planlagt. Og så sørg for, at når lærerne er til fremmedsprogs at de kommer højt fra ved at det er et indhold, der er interessant, og de mærker, at de har nogle kollegaer, de kan støtte sig omkring. Det, at vi har, øh, har fokus på at organisere vores lærere i læringsfællesskaber, har været, øh, har været rigtig godt. Det, at de har et fællesskab, ikke om det enkelte fag, men om øh, sprogdidaktikken, det vil være mit råd øh, fra ledelsessiden øh, at prioritere det. Mine kolleger, de elsker læringsfællesskaberne. Øh, de synes, det giver sindssygt meget værdi for deres undervisning. Det er der, tingene begynder at give mening, øhm, at de fagdidaktiske forløb er fede, og samtidig så er det i læringsfællesskabet, at det hele begynder at give mening. Så de synes, der er kommet rigtig stor værdi til de her sprogmøder, frem for bare at sidde og snakke økonomi, og hvilke læremidler skal vi købe, hvornår og hvordan, hvorledes. Hvis jeg skulle give nogle gode råd til kommuner, som vil styrke fremmedsprogsundervisningen, så vil jeg sige, at man skal starte med at spørge skolerne, Synes I, I er lykkedes med jeres sprogundervisning? Og øh, hvis de ikke kan nikke kan kraftigt til det, jamen så ræk ud til de skoler og, øh, og fortæl dem, at de har brug for at få uddannet en sprogvejleder. Og så skal der skabes og dyrkes et netværk øh, mellem kommunal kommunalkonsulent og sprogvejleder, eller måske i første omgang centrale sproglærer på skolerne, sådan at så man med fælles indsats kan få fremmed sprog. Hvis man skal have at være en del af et projekt, så skal der være en forankring lokalt. Det Den forankring, det er en konsulent. Nu er det jo dig, Christina, men, men du kender lederne. Du kan tage fat i lederne, når der er noget. Du kender lærerne. Du kan tage fat i dem, når der er noget. Du er en del af projektet. Hvis ikke man har en konsulent, der kan holde sammen på både rammer og øh, skubbe til de, øh, hvad skal vi sige, de deltagere, der er i projektet, så er der ikke et projekt. Det, der har været rigtig godt i den her indsats, det har været, at der egentlig har været en rigtig, rigtig fin skabelon for, hvordan vi i ledelsen skulle deltage, hvordan fremmedsprogslederen skulle deltage, hvordan alle fremmedsprogslærerne skulle deltage, og at vi også har haft netværk på tværs af byen. Og så synes jeg også, at et godt råd er at have en tæt, et tæt samarbejde med ledelsen og forvaltning. Altså omkring, hvordan sørger vi for, at det er bæredygtigt? Mm. Fordi det er meget skrøbeligt. Vi får uddannet nogle fremmedsborgsvejledere, men så er der nogen, der lige finder nogle nye jobs eller noget andet. Hvad gør vi som skole for, at det stadigvæk kan fortsætte med en stor værdi for eleverne? Og her hos os plejer vi jo også at sige, at alting starter og slutter med ledelse. Så hvis ikke man får engageret nogle ledere i, at det her, det er den vej, vi går, for at skabe en fælles retning, en fælles strategi, bliver det rigtig svært at være lærer i det. Vi ledere ved det godt. Vi skal have fokus, vi skal være med, vi skal være interesseret for, at der er noget, der overhovedet kan blive implementeret på en skole. Og en travl hverdag, så kan det fis ud, hvis man ikke hele tiden bliver mindet om det, at nu skal man altså også lige deltage. Og vi kan bare se, at de fagdidaktiske forløb, der har været alle lærerne er begejstrede, og de kommer høje hjem, og vores vejleder kan arbejde videre med dem. Men hvis man ikke selv lige havde haft fokus på det, så kunne det være, at der var nogen lærere, der i en travl dag havde sagt, at det er vigtigt at komme til en skole hjem, som talte, det er vigtigt at og, og tage det her med, Og så var de ikke mødt, og så har vi ikke fået skabt det her nye fokus på fremmedsprog i et fællesskab, og det er det, der skal til. Hvis man nu som skole tænker, hvordan kan jeg selv komme i gang, eller hvordan kan vi komme i gang med, med at sætte fokus på, på fremmedsprogsundervisningen, så vil mit første øh, bud være øh, at samle øh, sproglærerne på tværs af, af fag, og så finde noget at være fælles om der. Netop øh, altså sprogdidaktikken, skab en forståelse for, hvad sprog det er, mere end at det er 30-40 siders tekstopgivelser i engelsk og 30 sider i tysk osv. Men, men prøv at løfte op over tekstopgivelser og slutmål ved afgangsprøverne, og i stedet for at kigge på, hvad er det, sprog kan, altså nemlig åbne verden.